sekunder til næste stigning. Du gør bare sådan her, hvis du begynder at føle dig usikker. Kom her. Kom igen her. Vi tager lidt mere stigning på. Kom her nu. Hovedet stikker op her. Kom her. Kom igen. Nå. Kom her. 189. Vi gør lidt til. Kom igen. Kom her. Wow. Går det bra, Mark? Kom her. Hold ud lidt endnu her. Kom på lidt til. Kom her. Kom igen. Kom her. Voks. Kom her. Så. Lidt endnu. Så langt til du kan. Færd. Kør på. Sender lidt mere tempo på nu. Lidt til. Hvis du føler dig usikker, så hopper du bare ind. Kom her. Kom igen her. Du kan være 30 sekunder mere. Ja. Kom igen. Kom igen. Kæmpe. Kom igen. Bra. 15 sekunder igen. 15 sekunder. Kom igen. Bra. Hold op der. 10 sekunder. Skridt stigning. Kom igen nu. Lidt til. Du føler dig usikker, så hopper du bare ind. Kør på. Kom igen. Kom igen. Kom igen. Bra. Du føler dig usikker, så hopper du bare ind. Bra. Frem til. Oj. Bare hop af. Bare hop af. Godt. Så bliver du bare stående der. Vi holder masken på. Nå ja, det er nok